Jeg har været biavler i 30 år, og mens jeg var på arbejdsmarkedet, vi solgte der masser af honning og sådan noget, men det er først efter jeg begyndte at presse på abidanpresset, at biavlerne blev rigtig rentabel. Jeg skærer langs på trådene. Jeg er helt kommet til det der med, hvor jeg kører uden tråd. Det burde man faktisk. Men det lærer jeg nok en gang. Det er lynhånden. Så snitter jeg dem lige en gang, når jeg sætter dem ned. Så er det nemmere. Så jeg har fire tavler ind. Se, det er helt uberørte mennesker hen og det her. Så kører vi.